Vores opgave er at redesigne en rispapirlampe fra IKEA, og vores nøglebegreb er fræk. Hovedgreb. Hovedgrebet er omdrejningspunktet i designprocessen og selve hovedideen til designprojektet. Rispapirlampen af IKEA skal redesignes, fordi den er for simpel og uspektakulær. Desuden virker den meget rolig og emotionsløs. I vores øjne skal lampen være mere fræk i forhold til materialer, farve og form. Vi vil bruge materialer som tråd, aluminiumfolie og træ, der skal give udtryk for frækheden. Desuden skal der være et farvespil imellem trådene. Via et moodboard har vi søgt inspirationer. For det første er der en rispapirlampe fra IKEA i det venstre hjørne, som er vores grundstruktur, som vi skal redesigne. Billedet til højre, der er der mange forskellige farvede tråde, som udtrykker et farvespil, som symboliserer frækheden. Derefter er der et billede af aluminiumfod, som også skal være en del af vores lampe. I midten af moodboardet er der et billede af Pippi Langstrømpe, som er en meget fræk person, derfor passer hun meget godt på vores moodboard. På den venstre og højre side er der trælamper, og vi vil gerne bruge træ, fordi vores lampe skal være stående. For det første overvejede vi, om vi vil have en stålampe eller en hængelampe. Vi besluttede os til at lave en stålampe ud af en træstamme. Vores lampe ud af rispapir skal redesignes med hjælp af aluminiumfod, som blev skåret i zigzagger. Men vi besluttede os, at vi ikke vil have en lampe kun ud af materialespil, men også ud af farvespil. Derfor lavede vi hurtigt en ny skitse. I den anden skitse har vi ikke forandret så meget, men lidt. For det første har vi besluttet os, at vi vil lave en solskærmholder til at lampen kan stå. Og denne skal blive pyntet med glasskår i forskellige farver. Vores lampe blev også lidt anderledes. Vi ville skære den over et skrå og ville lave noget med forskellige farvede ståltråde, som vi ville flette. Vi besluttede at fjerne aluminiumfolien, fordi vi havde allerede ud af disse forskellige farvede ståltråde og glasskårene et meget bedre farvespil uden aluminiumfolien. Vores tredje skitse er sådan, som lampen skal se ud, når den er færdig. Vi har ændret på nogle forting. Vi har besluttet os for at gøre overgangen fra metaltråden til rispapirlampen lidt blødere, i det vi puttede en aluring rundt omkring lampen. Og for at få lidt mere farve ind i spillet, så lampen virker mere fræk, har vi valgt at tage nogle farvede trekanter og pynte lampen med den. Det eneste, som ikke er helt færdigt endnu, er objektet til, at lampen kan stå. Her er der nogle billeder, hvor man kan se vores arbejdsproces. For det første har vi skåret vores lampe over, sådan at vi får en halv lampe.
Herefter har vi flettet de forskellige farvede tråde sammen, så vi får en rund kreds, som man kan se ved næste billede. Her har vi ved hjælp af et ståltråd stabiliseret lampen, så den holder kun hvis den er halv. Nu har vi udformet vores aluminiumring, som gør vores overgang fra rispapirlampen til ståltråd med blødere. Til sidst har vi pyntet vores rispapirlampe med farvede trekanter, som gør vores lampe endnu mere frækker og giver os en bedre overgang til lampen. Gennem fremstillingsprocessen af vores lampe var der nogle udfordringer, som var større eller mindre. For eksempel var en stor udfordring for os at bygge vores lampe sådan, som vi havde planlagt den, og sådan, som vi også har tegnet den på vores skitser. Det var meget svært for os at bygge en fræk lampe, fordi temaet bare er så unik, og dermed skulle vores lampe også være unik. Vores unikke lampe skal koste 289 €, fordi den er håndlavet og har kostet en hel del arbejde. Gennem processen har vi tilvalgt at klippe nogle trekanter ud af kræb, som er i de samme farver som vores ståltråd, fordi det matcher hinanden, og dermed fik vi en bedre overgang fra lampeskærm hen til ståltrådet. Men de der trekanter laver vores lampe mere barnlig, og dermed har vi også besluttet, at vores lampe er mere til børn. Altså er det en fræk børnelampe. Fordi vores lampe nu er til børn, har vi besluttet at fravælge glasskårene, som skulle klatre op af vores holder til lampen. Vores målgruppe er for det meste børn, som kan lide det farverige. Men alligevel er lampen ikke så billig, så lampen vil ligge imellem det blå og det grønne segment fra min nærvare model. Hvad vi skal gøre næste gang er at udarbejde et objekt, så lampen kan stå. Og vi vil bearbejde lampen sådan, så lampen bliver sådan, som vi har forestillet os den, og at den bliver unik, og at den bliver helt færdig.